Vi står her ved Møns Klint, og noget af det interessante ved Møns Klint, det er, at det bliver langsomt kortere og mindre, simpelthen fordi at stykker hele tiden falder ned i havet, og det kommer vi også ind på lidt senere. Så det vil altså sige, at det påvirker naturen omkring. F.eks. træerne på toppen af klinten mister jorden under rødderne og styrter nogle gange ned, simpelthen på grund af, at der bliver kortere og kortere og kortere. Når skoven så rykker tættere på kanten, vil flere træer altså begynde at vælte, og nye får sværere ved at gro. Så når klinten er ikke bare et flot landskab, men det er også et sted, hvor at man virkelig kan se naturkræfter ændre landskabet hele tiden, og hvordan at landskabet ser ud. En anden ting, som vi også kan se her ved Møns Klint, det er mekanisk forvitring. Mekanisk forvitring, det sker blandt andet, når det begynder at regne, og der så kommer vand ned i de her bitte små revner i klinten. Og når det så bliver koldt, så fryser det her vand til is, og som vi ved, at is det fylder mere end vand, så det vil altså sige, at det udvider sig inde i klinten, og dermed laver større og større sprækker, og også kan knække flere og flere stykker af. En anden ting er, at når det regner, så kommer der mere og mere vand i søerne og vandlagerne over klinten, som også kan hjælpe med at give mere og mere pres på oppefra og skubber ned i klinten. Og det gør altså at mere og mere klinten den falder tilbage, og at den skrider ud ned mod vandet. Her på Møns Klint, så finder vi nogle af Danmarks mest spændende fossiler. Klinten den består af kridt, der blev dannet i kridttiden for omkring 70 millioner år siden. Dengang der var Danmark dækket af et varmt hav, hvor mikroskopiske alger, altså kaldet kokulitter, de levede. Og når de døde, så sank deres kalkskaller til havbunden og blev ophobet som sedimenter. Over millioner af år, der blev de her komprimeret til kridt, som altså danner klinten, som den er i dag. I det her lag så ser vi især fossiler, blandt andet søpindsvin, muslinger, små træstykker og blæksprutternes bittelys. Fossilerne de har stor betydning i geologien, fordi de giver viden om fortidens biodiversitet og evolution. Samtidig så kan de også bruge til at bestemme alderen på de geologiske lag. Hvis man altså ved, der ligger et specifikt fossil, så ved man cirka, hvor gammelt laget er, da man kan regne ud, hvor gamle fossilerne er, da de kendetegnes ved en speciel alder. Og på den måde så fungerer Møns Klint altså som et naturligt arkiv, hvor vi kan aflæse jorden og livets historie lag for lag. Og det er altså, de her fossiler er altså et tydeligt tegn på, at der har været liv. Møns Klint den er under en konstant forandring. Klimaforandringerne er altså en af grundene. Det gør altså, at der kommer mere nedbør, kraftigere storme, og så at havniveauet det stiger. Og det øger altså både erosionen fra havet og forvitringen af klinten. Når regnvandet det trænger ind i kalken, så svækker det altså klintens struktur. Og sammen med bølgernes erosion gør det altså, at store stykker kalk det styrter ned i havet. Vi kan derfor forvente flere skred ved Møns Klint her i fremtiden. Erosion. Møns Klint eroderer langsomt bort. Der sker både erosion af klinten fra havet, hvis bølger skyller op på stranden og langsomt spiser af stranden og klinten. Dette ses især ved stormvejr, hvor klinten hurtigere ødelægges og nedbrydes, fordi bølgerne er større og voldsommere og kommer længere op ad stranden. Det her træ bag mig, det er et godt eksempel på, hvordan stranden den bliver smallere og smallere, og træer, der måske engang stod på stranden, nu ligger halvvejs ude i havet. Der sker også en smule erosion fra sådan noget som regnvand og vind, men alt i alt så medvirker det her altså til, at klinten den bliver mindre og svagere, og derfor så øges chancen for skred også. Flintlagene. Her bag mig ser vi klinten. Kigger man rigtig godt efter, så kan man også se sådan nogle mørke streger i det hvide kridt. De sorte streger på klinten, det er flintlag, og de er en del af kridtformationen, der danner selve klinten. Flinten den er blevet dannet under kridttiden, skiftevis samtidig med kridtet, og flint det bliver ligesom dannet ved, at der samles nok kiselsvampe i de her undersøiske ormegravgange. I nogle perioder så er sedimentationsraten høj, og i andre er den lav. Når sedimentationsraten den er høj, så bliver der dannet rigtig meget kridt, og så bliver gravgangene fyldt op af kridt, før at der kan nå at dannes kisel nok til, at flinten den dannes. Når der er lav sedimentationsrate, så dannes der ikke så meget kridt, og derfor så er der tid til, at flinten den kan dannes. Når vi i dag står på Møns Klint, altså 128 meter over havoverfladen, står vi på et af Danmarks kridtfundament. For ca. 70 millioner år siden dækkede et lunt hav område, som blandt andet bestod af mikroskopiske alger med kalkskaller og lag ligesom de der kridtaflejninger.
og blandt andet var der også i havets rovdyr svømmer der også mossaraver. Senere hen blev havbunden hævet, og kridtet blev dannet. Under den sidste istid, altså Vesaice-istiden, blev kridtlagene i Møns Klint foldet, presset op og skubbet ligesom af de her iskrabber fra nord og nordøst, der efterlod sig et landskab med opfoldende kridtlager. Disse lag, der strammer fra kridttiden for omkring 70 millioner år siden, indeholder rester af havbundens kalkskaller og kan ses som en form for vindue til fortiden og er et tydeligt eksempel på, hvordan isens kraftige indvirkning har påvirket landskabet. Det er også en af grundene til, at Møns Klint er så høj, som den er i dag.